godt, du kunne komme, Agent 74. Du har fået en ny mission, og det er, at du skal finde og dræbe en fyr kaldt Mac. Er du med på den? Jeg har sådan nogle planer på weekenden. Jeg skal sådan være sammen med familien, og så har jeg noget andet. Det er noget fødselsdag i værk, så det er ikke så godt. Jeg forstår godt, hvad du vil hen med det. Men det er ikke acceptabelt! Okay, i sådan en virksomhed som denne! Skynd dig! Det her skrivebord sidder lidt i vejen. Derovre. Kom ind. Derovre. Hvem er du? Hvem er du? Er du billig? Ja, måske. Er du billig? Ja! Har du arbejdet for Mac? Det... Ja, jeg fortryder meget dengang jeg arbejdede for Mac. Han dræbte min familie. Og tog mine penge. Ved du, hvor han er nu? Jeg kan ikke give dig den præcise lokation, men jeg ved, at han arbejder på en eller anden form for kemikaliefabrik. Okay, det var alt. Jeg regnede med, at du kom, Agent 74. Hvordan kunne du så vide det? Jeg hørte Billy var død. Og hvad tror du, det vil gøre ved dig? Ikke noget. Måske har du ret. Jeg havde faktisk planer for weekenden. Ellers er jeg ikke! Wow! Oh. Hejsa! Det der! Wow! Jeg skal nok fange dig. Så det ikke bare. Huja! Au! Nej! Mission compromised. Der er et problem. Og det er? Ser du, missionen blev aflyst for 2 timer siden. Hvad med det? Mac, han har slet ikke gjort noget galt, fandt vi ud af. Han Hvad? er faktisk en fin fyr. Hvad? Ser du, vi kan heller ikke give dig løn, eller noget som helst. Hvad med en feriebonus? Desværre, du har dræbt en uskyldig mand. Hvorfor? For jeg vil have min ferie!